Velkommen i studiet. Tak. Du har jo en baggrund inden for pædagogik, som egentlig var skudt til hjørne i nogle få institutioner, og lige pludselig så fandt vi ud af, at det var faktisk den kompetence, vi alle sammen havde brug for i forhold til at klare os. Hvordan var det, du fik sat det i spil? Ja, så faktisk, jeg har altid vidst, at den kompetence var meget, meget vigtig, men lige præcis det, du siger, det var, jeg tror det, da jeg startede i skoleskolen, det var lige skolereformen, hvor mange ting skulle laves om på i skolen, og pædagoger skulle komme mere i skolen. Og så var der lige mulighed for at komme ind, jeg blev valgt som coach i forhold til læring og seminarer. Og det fik jeg plads til at udvikle gruppen. Og få faktisk de her kompetencer, som pædagoger har mere inde i spil, ja, inde i skolen. Og det er jo spredt til både på skolen og til erhvervslivet, fordi vi holder jo aldrig op med at lære længere. Ja. Så den der muskel, som du får bygget op der, den bliver jo vedligeholdt af pædagogikken over tid. Ja, og det er rigtigt, og det er en af de tanker af pædagoger, at man lærer hele tiden. Ja. Man lærer i fritid, og man lærer også i skolen, og man lærer, når man er færdig med skolen. Og det fik pædagogerne mulighed for at komme ind i skolen og udbrede det. Og det har været en stor, vigtig del af skoleudviklingen. Ja. Hvor før det var fritid, det er noget, og så læring er noget andet. Men faktisk fritid kan man lære, kan man udvikle rigtig meget læring. Og bringe den fritid ind i skolen, det her kasser, som strukturer, der er i skolen, det har givet meget, meget god spiller, hvor man fik mere motivation, hvor de fik mere ejerskab, de kunne vælge ting, og de kunne rigtig genkende og have lyst til at lære. Så den her, og det er det, der har... Det er kaldt A-leg nu, altså opkaldt efter Alexandra, og så at det er en legende tilgang til uddannelse. Så det er jo fantastisk, at det på den måde er blevet noget, vi alle sammen skal forholde os til, som et system. Så hvis man ikke når over i A-leg, så er det en læring, der dræner og tung, men A-leg, det er ligesom den udviklende leg. Ja, og det er noget, der giver rigtig meget til samfundet, og der er mange andre, som giver vinst til det. Tusind tak for det.